Nå, nu skal vi hilse på kongen af Balkan, som vi kender så godt. Selko Joksimovic fik jo frie hænder i år i Serbien til at gøre lige, hvad det passede ham, når det gælder bidraget til Baku. Mm. Fordi nu er Serbien simpelthen op i toppen igen, og det tænkte de så, jamen vi hiver da ham frem igen. Manden, der simpelthen kun kan komme med topplaceringer i Eurovisionland. Lad os se, om han kan klare en mere nu. Mm-hmm. Han synger selv, ligesom for 8 år siden, sit eget bidrag med en titel, som jeg ikke lige vil udtale i den her omgang her. Men lad os nyde hans bidrag i år. Serbien. Nije tvoja ljubavstvar, da bi ti je vratio. Gledaj, to sam samo ja, uvek sam te voleo. Nije moja ljubavstvar, pa da ne znam šta ću s njom. Želim ti sve najbolje, to moj je brodolom. Nije ljubavstvar. Ja, så forsøgte jeg så alligevel, okay. Og det er jo en traditionel, må man jo nok sige, kærligheds... melankoli fra Balkan her i serbisk indpakning med vores kære ven Selko Joksimovic, som jo virkelig har været i genbrugslageret og i kopimaskinen og fundet nogle af de samme toner. Ja. Det kan vi diskutere om lidt. Ja, det lyder jo temmelig meget som Lanne Møje, det her, og det er jo en af mine helt store all-time favoritter. Mm. Og gør han det så igen? Ja, det gør han jo. Altså... en rigtig, rigtig fin instrumentalisering, det ved jeg ikke, det var der sikkert ikke noget, der hedder, men instrumentale... En produktion, ja. Kan vi kalde det, ja. Og det er han simpelthen knalddygtig til, Joksimovic, at han kan få så mange elementer ind på 3 minutter, og så lyder det stadigvæk som et nummer. Det synes jeg er imponerende. Mm. Langt instrumentalt part, flere steder i sangen. Manden med næsefløjten, lagde du mærke til, han var der også. Han var blevet klippet. Var han der igen? Ja, ja. Okay. Læg mærke. Jeg tror, han kommer med i Baku. Kan vi godt regne. Og så kommer der lidt... eller sådan lidt balkantrummer til sidst. Rigtig. Og så bliver kæmpe klimaks til sidst. Ja, tak. Det kan godt være, det er lidt, at vi har været igennem kopimaskinen, men 5 stjerner til Serbien. Jeg kan ikke undgå at sige, det her det bliver Balkans bedste bud i Baku, tror jeg. Og han er jo også godt placeret hos bookmakerne. Det er han. Og jeg er enig et stykke hen ad vejen. Han er fandme god til at dreje på knapperne og finde de lokale rytmer frem, sådan så det virkelig fremstår meget homogent. Og de instrumentale stykker i det her nummer, det er klart de stærkeste også. Jeg synes faktisk, det falder meget i dansen, når han selv kommer til mikrofonen og skal synge med. Hvor at, det lyder som om, at han har haft svært ved at finde ud af, hvad han egentlig vil. Han har lånt lidt hister her. Nogle mener, han har lånt lidt for A Friend in London, faktisk. Mm-hmm. Og det er ikke, han er ikke helt original på melodilinjen, men produktionen den fejler jo intet. Så jeg vil gerne slippe afsted med 4. Ja. 4 stjerner til herren i år. Skal han nøjes med lidt mindre, end han er vant til? Placeringen? Ja. Ikke nødvendigvis. Nej. Altså, hvad er det laveste, han har fået? Hvad er det, en 7. plads eller sådan noget? Jeg tror, det bliver ikke nummer 6 i 08, som er 6, for 8. Ja. Jo. Jeg kunne godt forestille mig, at den blev i det lag igen. Jeg tror, han får en rigtig fin placering. Han kommer ikke til at falde igennem på det her, eller noget som helst. Og han lægger jo ud. Det er jo sang nummer 1 i semifinale 2. Mm-hmm. Han får fanget folks opmærksomhed fra starten af. Ja, okay. Nå, men det var 4-tal til Serbien. Mm. Nu skal vi hilse på dagens sidste sang. Og den er meget godt god i tråd med Serbien på mange punkter rent faktisk. For det er det land, som tidligere var knyttet til Serbien, nemlig Montenegro. Og en forbindelse mere. Vi sagde jo, at Serbien var sang nummer 1. Nu skal vi hilse på den anden sang, som også er sang nummer 1. Og det er så bare i vores egen semifinal, Karsten. Ja. Og så slutter parallellerne også derfra. Nu slutter parallellerne også her. Nu kommer et af de bidrag, som jeg glæder mig allermest til at se live på scenen. Det kan jeg så godt nu allerede afsløre. En vanvittig herre, der hedder Rambo Amadeus, med et bidrag, som ja, vi kan snakke om det bagefter, men det er helt sin egen Euro-Neuro.
Ja tak. Velkommen til Melodi Grand Prix 2012, semifinal 1, tirsdag aften, med det her bidrag. Jeg håber, de sidder behageligt. Skal vide, hvor mange, der så slukker efter de første, ja, skal vi sige, halvanden minut eller sådan noget? Jeg håber da ikke, de slukker, for de skal nå at stemme på Soluna i hvert fald. Det er jo det, det hele handler om, men det er altså, det er simpelthen bidraget fra Montenegro, ja, som jo ikke tidligere har prøvet at være i finalen. De har haft et par forsøg, de har ikke været med så mange gange. Deres bedste forsøg var, hvis de må Moskva med hende der Demirovic, hvor hun blev nummer 11. Det er det bedste. Ja. Hvad siger du til Montenegro? Hold da kæft en start. Euro-neuro. Ja. Den kan jo godt skræmme nogle folk væk. Men jeg synes faktisk, det er meget morsomt. Nå. Jeg synes, videoen er meget sjov. Et esel, der lige render og tager nogle pengesedler af baglommen der. Jeg ved ikke helt, hvad meningen er med noget af det her andet, end det, hvis der er en eller anden protest mod euro, om hvad det, om det så er tilladt at synge om det. Men det, den får lov at gå igennem i hvert fald. Det er jo et fejlforum, det her. Hvis det her er et seriøst bud på noget, der skal gå videre, så tror jeg nok, at de har røget et eller andet, de ikke skulle have røget. Mm-hmm. Det har han måske også, jeg ved det ikke. Det kan vi jo spørge ham om. Ja. Nej, jeg synes, det er meget morsomt. To stjerner til Montenegro. For jeg kan ikke lade være med at smågrine lidt af det her. Og jeg synes faktisk, han ligner lidt John Cleese i Life of Brian. Gør han det? Det synes jeg. Ja, en lidt tyk udgave måske af John Cleese. Ja, og så med hue på, ikke? Men lidt det samme statur, synes jeg. Og det kunne blive til to stjerner til Montenegro. Ja. Montenegro, jeg tror, at vi har en seriøs kandidat til en nuller her. Det kræver noget. Vi har jo rent faktisk været ude for det tidligere. Var det ikke i Moskva, Tjekkiet rent faktisk fik et 0? Det var jo en misforståelse uden lige. Ja, og der er nogen, der er garanteret ved sammenligne det bidrag lidt med det her. På en eller anden façon. Det er jo humor på en eller anden måde. Montenegro trækker humorkortet. Vi kan ikke helt komme udenom det. Der er altid nogen lande, der sådan er lidt skægge på deres... Og skal skeje sig lidt ud. Og rent Eurovision-agtigt, så er det jo fuldstændig plus minus. De gør jo det stik modsatte af, hvad man kunne forvente, ikke? Mm-hmm. Altså, de vælger sådan lidt halvkvapset, halvtyk, skægget, lidt usøjneret mand med dårlig engelsk udtale, som render rundt på et æsel. Og så tror folk nu, at jeg vil give den 0 eller 1. Jeg vil rent faktisk give Montenegro 3 point. Wow. Chok. Der er mange, der hader det her bidrag. Det kan jeg godt forstå. Det er jo en smagssag. Men jeg, ligesom dig, synes jeg rent faktisk, at han kan noget. Mm. Og igen, respekt for hans stil. Mm. Det er hans stil, det her. Det er ikke påtaget som sådan. Jeg kan godt lide, nærstuderer man den der tekst der, så er det faktisk forholdsvis morsomt. Mm. Jeg kan godt lide hans ordrim. Mm. Og så synes jeg faktisk, den der falske violin, det giver noget. Det er faktisk et nummer, jeg godt kan høre til ende. Ja. Tro det eller lad være, selvom der er rigtig mange komponenter, der strider imod. Ja. 3 point til Montenegro, ja, men jeg tror ikke, der er nogen, der stemmer på det her. Jo, dem, der forstår sproget, men det er der jo ikke så mange, der gør lige i den semifinale. Det er jo de eneste fra Balkan i den semifinale, så... Nej. Der er sikkert mange, der er rigtig mange, der synes, det er noget højt, men musikalsk, altså selve omkvædet, der synes jeg rent faktisk, det kunne godt lyde som et track til noget pauseunderholdning eller sådan et eller andet. Mm. Det minder mig lidt om det pauseunderholdning, der var i Stockholm 2000 rent faktisk. Mm. Der kan man så klikke tilbage lidt, en lille smule. Mm-hmm. Men hvordan han vil præsentere den live, det glæder jeg mig voldsomt til. Får han lov at tage et æsel med på scenen? Det gør han nok ikke, nej. Men det kunne godt gå hen og blive en frygtelig rodebutik, rent live-mæssigt. Så det glæder mig til. Ingen point til Montenegro, rent seermæssigt, men der er lidt for fem i alt fra os. Forsøget, fem i alt fra os.